Fammi via. Okay, hør her. 2 mod 2, vinderne får banen. Ja, 2 mod 2. Fair nok. Lad os komme i gang. Jeg vil ikke spille. Lad os gå. Nu. Okay, det er vores bane, det her. Vi skal om ikke komme her, tror du kan noget. Vores bane. Ja, vores. Hvad er galt? Vi kan jo sagtens slå dem. Hvad er der galt med dig? Aha! Så har I ikke spillet? Så er banen vores. Ja, den er vores. Kasper, hvad skete der lige der? Vi kunne jo sagtens have slået dem. Blandt udenom. Idiot. Undskyld. Vi skal spille mod dem. Vi kan sagtens slå dem. Jeg tager Ronny. Jeg vil ikke. Nikolaj! Nikolaj! Jeg er med på en betingelse. Jeg tager Ronny. Okay. Kom. Hey Ronny, vi vil gerne spille. Nå, så nu vil vi gerne spille. Okay, den er først for 21 point, vinder banen. Ja. Et svin. Vi kan lige så godt give op. Ronny og Svin har kun spillet den her kamp for at tvære mig ud. Det er min skyld, vi taber. Jeg vil ikke mere. Det står 16-19. Vi giver ikke op nu. Det er 5 point. Kom nu. Vi skal vinde den her kamp. Jeg kan ikke. Du kan ikke bare sige, at du ikke kan. Hvad fanden er der galt med dig?
Du må droppe det nu. Vi skal vinde den her kamp. Kom nu. Kom igen, Ronny. Yeah. Godt spillet. Tak, i lige måde. Og hvor var du så bange? Det er fortid.